Hej, vi skal lave en dybdeøvelse på trækpersonen. Vi starter op fra dybe F, klang F, noteret G, med kvartmatilen, og går ned og op og ned, og ender på klingende kontra B. Jeg spiller først, og du spiller efter. Prøv bare at give slip på luften. Ned til kontra A. Gå ned til As, og hvis det ikke hjælper, så prøv at bøje ned med dit boss ned til den dybe. Gå ned til G. Og virkelig prøv at slappe af. Giv slip på luften. Giv noget til gæs. Sidste, og ned til F, oktaven. Så vi prøver et forsøg at gøre den samme øvelse, men hvor vi bliver på ventilen. Nu satte jeg lige ansat på, fordi den ikke svarede. Men prøv en gang uden. Jeg prøver igen uden. Det er ikke sikkert, at det lykkes. Det gjorde det sådan. Prøv en gang. Og det kan nogle gange hjælpe at og ligesom gå af luftstrømmen frem for at gå blæse mod den dybe, så ligesom lette trykket på den dybe. God fornøjelse.